podcasten, den indeholder flere ting, som er mindre værd end selve podcasten. Cut. Bare at droppe sit skrald. Cut. Avisoverskriften. Terror. Truer. Demokrati. Kunne lige så vel kalde demokrati. Truer. Fred. Cut. Lad os i stedet afvente en uventet vinkel. I mødegå nådets komme. Lad os fremvirvle det nye skjulte. Lad os prøve at fremvirvle det nye skjulte. Når galskaben er livet først er sluppet løs. Rusin og bækker har jeg lagt til at løs. Jeg lagt med de grønne prisskilt på nederdelen af maven, der vil så småt begynder at skride. Du hejler så glad. Hist over på kanten af vassen ser du den grønne parfume. Den vinker dig i næsen med lidt det løfter, så du ingen længe ikke vil kunne huske, hvem det er og hvad du ved. Det er den svedige murers karakteristik. Bygmester Finellian en gang til. Gjort sad der også med en mere på lidt for et rum. Det er trods alt længe siden. Jeg mener, det var ikke i går. At skriften skrev sådan, skrev dig, som du er, skrev dig ud, at der sætter ind i en anden verden, hvorfra du aldrig skal komme og kunne skille imellem de levende og de døde. Det er ikke dit job. Det magter du ikke, og der er heller ingen grund til, at du skulle magte det. Du er jo dine forældres søn og dine børns far. Du sidder jo her, hvor du er ellers, og der er ingen grund til, at du skal forsøge. Du har kun gjort lidt mere, end der skulle gøres, og ingen tager dig for det. Her kommer Papa Hussein med sin pejlkæld. Du skal først indrømme for dig selv, hvad du synes er rigtigt og smukt, og måske dermed, hvor uvidende du er. Gud står bag dig, eller er han i dig? Det kan ikke gå galt med Papa Hussein, og ellers kommer hun ved Bækker, der er yngre. Han skal fanden galt, men nok få dig skåret op, så vinden kan læse dig. Fætter Brendan hammer på sin store trækant, der fast om Gertrud, ved at indsætte sin madkåb. 100 milliarder års avantgarde mindst, og der skal findes en typografisk ekvivalent eller ekvivalens, for det er i bevægelse, det er kun i bevægelse, og det sanser aldrig. Det er et tog, du er nødt til at holde på i farten, eller står du bare der og blå med dine planer til din domkirke. En dømme kasserede kister i en niche bag ved kirkegården. Sinken er flået, polstringen søget af mudder og regn, og Chiantivejen lader videre end Chiantivejen. Der er så meget, vi skal gøre færdigt, før vi ikke længere skal kunne se de blinkende lys i den urolige luft mellem bjergene, før vi er slut med at rejse ud og vende hjem og længes og savne og drømme og dø. Det blæser op nu, en hylen i træerne, vin og oliven på munkenes marker, en sø af lort fra det ældgamle kloster, der gør, at græsset er saftigt og grønt. Jeg ser, skyd den havne helgen, ham hvis moralske vælving er tødt af præster, og hende, der græder duftende blod over døde blomster. Skyd dem med kuglende uger, begrav dem i stilhed, kæmpe gigantiske ligevogne, mafia, melankoli skal herske i alle de tunge, sorte og grimme paladser. Blinkende sips skal sprænge de langsigte jakker, når kommunisterne endelig opdager, at de er nedbrændte rester af drømme, der visnede bort i ord.
Elle paiera ce que doit se saisir par le mécanisme. Det vågner nøjes ikke med at male og skrive. De river samfundet op med rådet. Liganor vågner til rådet i døden i Firenze. Carmelio et Luio. Beauty is my job. Idioter, kretini. Kom med musikken, kom med vinen, kom med samtale, kom med livet, kom med døden, kom med alvor. Kom med sjov, kom med sig, kom med